Så kom den nye telefon, efter den anden den har været til reparation 3 gange. Og vi starter helt fra bunden af her. Så, den har ikke været åben. Så nu åbner vi den. Der står nogle ting, der ikke behøver at oplyses der. Nej, helt ny. Plumpe på. Åbner vi den. Der er den. Helt ny. Vi pakker den ud. Batteri. Helt ny. Oplader. Helt ny telefon. Hvordan er det, ligger? Kan vi huske det? Der var den. Sådan. Ny batteri i. Vi undlader SIM-kort, for det gjorde ikke nogen forskel på den første, vi har liggende nede, som vi skal sende retur. På et tidspunkt. Skal vi se, om der er strøm på? Vi kan lige sige, at det er i dag den 12. maj. Telefonen er kommet med postbuddet i dag. Og den er ved at starte op. Ved kameraet har vi Tobias. Og speaker. Det er Lasse. Hej hej. Tror der sker noget? Jeg tror ikke, der sker så meget. Tror ikke, der kommer til at ske noget? Ja. Ja, vi filmer lidt videre. Så længe der er strøm på kameraet, så kan vi filme. Nu kan pakke det der væk. Kom mine bukser med. Ja. Det var bare mine lange bukser. Dem bruger vi ikke. Det er sommer. Ja, nu kan man se dig på hovedet. Nej, nu sker der noget. Nej. Jo. Nej, så skal vi vælge sprog. Kameraet vender lidt på hovedet. Pyt med det. Vi skal op til dansk. Og næste. Og her. Okay, der er mange sprog. Der. Næste. Farvel. Så genstarter den. Ja. Ja. Det er spændende, om det tager lige så lang tid. Eller? Det tror jeg ikke. Nej, du har ret.
Indtil videre. Velkommen. Næste. Vi har ikke puttet SIM-kort i. Det hjælper ikke noget alligevel. Accepter. Klokken. Hvad er klokken? Vi skal ændre datoen til den 12. i 5. 16. Sådan der. Og klokken er, kan vi se det? Den er 18:58. Så starter vi lige med de 58. Så. 18. Sådan der. Næste. Det springer vi lige over. Nu er der en skærm, der minder meget om det, som den anden også gjorde. Den skriver også fortsætter hele tiden. Så skal vi bare videre. Vi logger ikke på det der. Vi logger på senere. Så skal den lige installere nogle apps, som den allerede har på sig. Det kan tage lidt tid. Så, så klikker vi næste. Så står der, at den er færdig. Bum. God fornøjelse. Bum. Udført. Yeah. Indlæser. Så er der skrivebord. Vi har ikke puttet SIM-kort i, fordi det hjalp hverken om det var i eller var ude på den anden, vi har liggende. Så skulle den bare virke. Den er lige i gang med at installere noget. Den installerer ikke noget, for der er ikke koblet internetforbindelse til. Nå, det er derfor, Og jeg har ikke SIM-kort i. Det er nok derfor, der står indlæs. Så kom den første hilsen der. Så går vi sådan her. Og så går vi i pauseskærm. Eller slukkeskærm. Det er pauseskærm. Og på den foregående model af samme telefon, vil den så skrive fortsætter, når vi gør sådan her. Men ikke lige med det samme. Så nu slukker vi den her. Lad den ligge. Vi stopper videoen. Vi skal nok zoome ind på tid og dato og alt det der, inden vi optager igen. Og så får vi testet, om den her den gør det samme. Vi ses om en halv time. Hej. Telefonen har nu ligget en time. Cirka. Vi prøver. Den starter op med det samme. Det er jo positivt. Meget positivt. Vi tester igen senere.